Hej, jeg vil starte en Cube World video, en Cube World video, som skal blive til mange flere. Cube World, det er et spil, som er firkantet, et firkantet spil. Og til at starte med, så skal jeg bare lige finde ud af, hvilken karakter jeg skal være. Og så er der jo mange forskellige her. Måske jeg skulle være en ork. Jeg tror, vi holder os til drengen. Det Ranger eller Mage, Rook eller Warrior. Jeg tror altså vi tager Ranger, fordi det er meget fedt at spille som bueskytte. Lad os se her. Jeg skal lige få hans øjne. Den er vi altså nødt til at tage, den der. Og så er det simpelthen bare hår her. Hvad er det? Nå, det der skæg der. Hov, hvad skete der lige der? Nå, der er noget her om bagved her. Og så tilbage til det her mærkelige, eller noget mærkeligt skæg her. Og så er det bare mig, eller har han ikke hår her? Og nians, hvor er? Jeg forstår ikke over det. Hvad sker der? Er der ikke noget hår, eller hvad? Nu kommer vi til etteren igen. Som bare det her skæg her. Vi tager den. Gør ham helt okay, vi gør ham hvidhåret, fordi det er mærkeligt, at en ork er hvidhåret, så det er sjovt. Jeg tænker, at vi bare kalder ham Bjarne, fordi det er sjovt. Haha. Skal vi lave en verden her? Lad os se. Det kunne være meget sjovt, hvis vi bare tog et eller andet random nummer. Tager 4 femtaller. Og så kalder vi det bare... Kalder verdenen... salat. Fordi hvorfor ikke? Og så skal vi vente et stykke tid, men ellers så behøver man ikke vente så lang tid inde i spillet, hvis man kan sige det sådan. Så er der action. Det tager som regel et stykke tid, men når man så er færdig med det, så går... Wow! En hest. Yep. Mange heste. Endnu flere heste derom. Okay, jeg er ikke så utrolig langt væk fra byen. Jeg kan godt lide det her, den her verden. Nej, ja. Hvorfor gør jeg det her? Nej. 12 liv tilbage. Hvis den slog mig en gang mere, så var jeg død. Hvad var det? Nå. Det er nok fint, hvis jeg lige bestemmer mig for, hvad jeg vil have her. Om jeg vil have en crossbow, eller om jeg vil have en woodbow. Jeg ser lige her. Jeg tror
Jeg tror, jeg holder mig til buen her først. Så er det her. Okay, det gik meget bedre. Yep. Og vi har fået et skjold her. Eller, nu har vi fået et skjold. Jeg kan desværre ikke bruge det, fordi jeg er ikke warrior. Men det kunne være meget fint at have et skjold, hvis man var warrior. Hvor er det? Sådan. Se, det går fint. Jeg kæmper mod 2 heste, hvor jeg simpelthen ikke engang blevet ramt. Altså, det ville være meget godt, hvis vi kunne få fat i sådan en frisbee. Den kan man også bruge som ranger. Og den er faktisk utrolig god. Sådan der. Heste, det er sådan nogle rimelig gode dyr at slås mod, hvis man er begynder. Fordi at heste, de giver meget XP, hvis man er i low level. Altså, jeg mener 4 XP, som jeg fik for den sidste hest her. Det er faktisk utrolig godt, hvis man er ny til spillet. Altså, hvis man bare har en karakter, der er meget lav level. Hvad lavede jeg? Det var meget godt. Jeg spillede lige en potion. Okay, jeg tror bare, jeg flygter på den her. Jeg flygter ikke. Jeg skal nok slås mod den. Sådan der. Er der kun 1 hest tilbage? Nej, der er 2. Okay, vi skyder lige den her. Ja, hvis vi lige kan ramme, så er der den der. Der er kun 2 potions tilbage, så jeg skal lige være måske lidt mere, jeg ved ikke, lidt mere sådan påpasselig med, hvor meget skade jeg tager. Men ellers så er det simpelthen, når jeg har slåsset med de her heste, så er det hen til byen, og så derfra. What? Der er flere? Jeg har alligevel 2 potions, jeg kan måske ved at tage bare 1 mere. Jeg vil helst ikke dø. Nej, ikke lige nu i hvert fald. Det... Selvfølgelig vil jeg aldrig dø, men lige nu vil det være et meget dårligt tidspunkt. Level up. Det var da perfekt. Jeg slog mod nogle heste, og så er jeg level up. Det var da super godt. Så level 2. Det er selvfølgelig meget dejligt. Og så går jeg ind her, og så skal jeg lige finde ud af... Det har intet med den der mushroom at gøre. Det er bare fordi den står foran mig, den samler vi lige op, ikke? Så skal jeg lige bestemme mig for, om jeg vil være scout, eller om jeg vil være sniper. Jeg ser lige... Det kan godt blive... Okay, de er onde. Jeg tror lige, jeg går lidt væk fra dem. Går lige hen og samler det her op. Men ellers så skal jeg lige finde ud af, om jeg skal blive scout, eller om jeg skal blive sniper. Hvis vi har en ved sniper, så ender det med, at jeg kan bruge den her ability her. Det vil komme hernede. Men det ender med, at jeg kan bruge den her ability. I scout, det ender med, at jeg kan bruge den her. Thanks to your agility, you can move and attack faster last 10 seconds. Det kan man så opgradere, så det tager længere, eller ja, det er længere og længere tid. Det varer længere og længere tid. Og så her i aim,
Den kender jeg godt lidt. Den synes jeg er rimelig god. You lay down and camouflage. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Camouflage yourself in stealth. Stealth increases damage. Critical strike chance. Critical strike chance and regenerates MP. Gets cancelled by movement. Ja. Den synes jeg bare er meget bedre. Jeg vil opgradere mine 2 punch, jeg har fået her, ved at komme level op på kick, altså en ability. Så for da jeg slås med de her heste, der kunne jeg kun skyde og bruge højre klik til at opcharge et lidt stærkere angreb. Men nu kan jeg også nu kan jeg trykke 1, og så kan jeg sparke. Så er der en stor chance for, at de bliver stunnet. Og nu har jeg ellers tænkt mig at begive mig på vej til den her by, hvor at jeg har tænkt mig at... Jeg ved ikke. Der er mange ting at lave i byen. Det må vi lige se. Det er meget godt, når at man får fat i den her, fordi så kan man kaste sig bagud i kampe. Men normalt så bruger jeg det også bare til at gå sådan her, og så trykker jeg på 2-tallet for at bruge abilityen, og så bliver man bare kastet fremad eller bagud. Og så kommer man hurtigere hen til den lokation, man nu vil hen til. Heart flowers er også rimelig gode, fordi hen ad tiden, der kan man bruge dem til at få lave potions. Plane runners. De er faktisk heller ikke så utroligt svære. Men lige nu synes jeg bare, det er meget vigtigt at komme ind til byen. Så kan man lige... insect guards, de er faktisk rimelig hardcore. I hvert fald meget hardcore i forhold til plane runners. Hvad var det, jeg fandt her? Det var et fugleskræmsel. Og en by selvfølgelig. Men lad os se her. Okay. Hvis vi går ud på mappet og trykker M, så kan vi zoome lidt ind og så se, der er en hel masse bestemte butikker, eller hvad det hedder her. Og så lad os se, hvilken vej kommer vi fra. Nej. Kom derfra, så nu skal vi den her vej, okay. Så lad os se, om der er mere by den her vej, det burde være værre. Lad os se, okay, hun har rød livbar, det vil sige, hun er ond. Den tror jeg godt, du kan tage. Nej, hun er mage. Det er ikke godt. Kan du sige godnat? Tak. Slog vi hende ihjel. Så fik vi nogle penge. Det er en hund. Den er måske faktisk lidt ulækker. Står og rækker tunge. Nå. Det må man leve med, når man spiller Cube World. At hunden rækker tunger. Nej. Rækker tunge, ja. Som man jo så kan se op på mappet, så begynder der at dukke nogle lidt anderledes butikker op. Skilte-agtigt. Det her det er en rustningsbutik. Det kan man godt se på det billede der, synes jeg. Og det her det er sådan lidt almulig butik, ligesom, jeg ved ikke. Okay. Der kan vi jo så sælge de her ting her. Og så kan vi købe en chokoladedonut. Det er sådan set ikke til selv at spise. Det er til at give til en fattig. Nej. Det er til at give til en mole, så den bliver venner med mig, og så har vi lige pludselig et pet. Det er meget praktisk. Vi køber lige glasflasker, fordi dem skal man også bruge til at lave potions med. Og der er en hel masse ting her. Hvad var det nu her? Jeg fandt
nej, det skal jeg ikke gøre. Nå. Jeg kan ikke bruge nogen af dem her, så dem sælger vi også. Nu har vi faktisk okay mange penge, synes jeg. Vi kan også købe en bombe. Det er der ingen grund til, det synes jeg ikke. Så, yep. Lad os se. Hvad var det nu, han hed? Han hed Bjarne, ja rigtigt. Det er Bjarne. Bjarne, det er meget sjovt, man kan besøge dem her. Så nu må tale med ham her. Okay, og... Det var en meget interessant snak, vi fik der. Ja. Okay. Er der andet, du måske kan lide, eller? Nej? Kun natur? Okay. Ja. Det er også fint, så. Ja. Vi er enige om, den rækker tunge, ikke? Giv den lige. Prøv lige. Hvad med foråret? Er vi sikre på, at det der det er et får? Jeg mener, det kunne godt lige sådan... Det kunne godt ligne sådan en form for, jeg ved ikke... Candy floss eller sådan noget. Lad os prøve at se, om den er lige så god at hoppe på som et får. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe. Nå, men klatre, det håber jeg godt, jeg kan finde ud af. Oh my god, nej, okay. Nu får vi lige vores stamina op igen her. Hop. Okay, vi bryder ind, kom. Vi bryder ind. Det her, vi kommer ind, åbenbart. Der er ikke nogen, der må opdage os. Så sidder jeg bare lige her som en indbrudstyr. Okay. En kiste. Ej, hvor interessant. Man kan åbne og lukke den. Og så en trappe. Det kunne godt være, at jeg kunne vende mig til at være sådan en indbrudstyv her. Skal vi stjæle en seng med hjem? Det var egentlig meget godt, jeg egentlig brød ind her. Så kan jeg få noget liv ved at ligge og sove i deres seng. Jeg kan høre, der er en, der går rundt. Hvis der lige pludselig er en, der kommer, jeg bliver skræmt. Hallo? Vi stikker af, inden der er nogen, der opdager os. Haha. Ja. Pumpkin. Hvis vi bare lige samler en hel masse af dem, så kan vi sælge dem. Og så kan vi få en masse penge og sådan, og så... Det er altid godt med penge. Nogen, der har talt, hvor mange vi har samlet? Nej? Nå, det var 50. Man kan selvfølgelig altid sidde og lave musik. Ja. Og så hvad vil han snakke om? Ja. Okay, det var selvfølgelig meget godt at vide. Han er også archer, hvis ja. Så nu jeg går herover, så kan man se hans burpil derom. Og så kan man simpelthen øve sig i at ramme. Det er godt nok svært. Flere pumpkins.
Er der ikke nogen ananaser? Dem kan man også sælge. Dem kan man også... Dem kan man også sælge og få masser af penge for. Nå jo, vi skulle finde en brønd. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor der er en brønd, faktisk. Burde man ikke kunne se det på mappet? Bare finde noget vand, egentlig. Det er der sjældent i byer. Lige udover... brønden. Men og så må vi se, om vi kan finde en brønd. Fordi jeg vil gerne have noget vand i mine glasflasker, så vi kan lave potions. Jeg har ikke flere tilbage. Men så må vi sige, at næste gang så mødes vi om en gang potions, som vi kan drikke os fulde i. Men i hvert fald så vil jeg afslutte den her episode nu, som er begyndelsen på en nok rimelig stor mængde keyword video. Ja.